Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne taske fra Belzac. Her vil fat i en super smart clutch, lavet i sort skin og lavet italiensk skin, har den flotte blanke overflade. Rigtig lækkert at røre ved. Når man åbner tasken, åbner man med magnetknap, og indeni her er der et stort rum. Der er også et lynlåsrum på den ene side, og en lomme her til en stor smartphone. Der er en lang regulerbar skulderrem her, så man også kan bruge den som en skuldertaske, hvis man har lyst til det. Vil man ikke det, så piller man den bare ud. Har lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.